har bedt mig om at se pigen fra Langeland. Hov, hvor fanden, hvad sker der? Hallo, hvem er vi? Hvem? Kæft, det var sygt, det er ild. Du kæft, det var sygt, det er ild. Apropos kæft. Undskyld, jeg bander, men hold kæft, hvor er den stor. Ilden. Der er ild i den. Ja, der er ild. Der er ild i pippen. Der er ild. Kan vi ikke lige få bremsukkeren? Der er meget ild. Hold da op. Det tog han da egentlig meget roligt. Kan sådan noget ikke eksplodere? Det gør de altid i actionfilmene. Så i Hollywoodfilmene. Okay. Hvorfor føler jeg, det er lidt en Brian-video, det her? Hvorfor er der en pige fra Langeland i titlen, når det virker lidt som en Brian-video? Er det en Connie-video? Jeg kan virkelig godt lide dine stickers her. Hvad kunne du godt lide ved det? Sådan, at man kunne vise sin numse, eller... Ja. Ja. Der er blå blink her. Okay. Jo, skud ud! Ja, hvis du... Er det hende, der er fra Langeland? Let's go, blow dash police mode. Hvad er det her for noget Need for Speed stuff, der er blevet bygget ind i den bil her? Let's go. Sygt at have en blow me knap i bilen. Hold kæft, jeg tror aldrig min kæreste kommer til at sige ja til det, men sådan en vil jeg også gerne. Oh, blow me. Ja, det er blæseren. Det er blæseren. Ah, okay, på den måde. Akut psykopat. Roger that, ja. Altså, så længe man har papir på det, så er det i orden. Stjernepsykopat, baby. Det er Johnson. Det er gråt, og det er tåget. Det er koldt. Altså, det er dansk. Det er Danmark, han beskriver der. Og det er efterår, og man er en lille smule deprimeret. Sådan det. Sådan det. Så hvis man gerne lige vil omfavne den depression ekstra meget, så kan man lige... Så kører man til Langeland. Ja, sige sig selv, jeg kører lige til Frederikssund. Ja, møder præcis. Og fem unge kriminelle mennesker. Okay, sygt. Jeg gerne vil vise på, hvordan man drifter. Tak fordi jeg... Er det sådan noget samfundstjeneste, hvor han er ude og hjælpe dem, eller hvad? Er han sådan ansat af kommunen? Frederikssund. Sgu en stor oplevelse. Ja. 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 Så... Jeg føler ham, der han er meget sådan... Det er nogle fede klistermærker, du har i din bil. Ja. Yeah. Tak fordi jeg måtte komme til Frederikssund. Ja. Yeah. Sådan der. Må jeg prøve at trykke på din blå mikknap? Ja. Yeah. Pat, skud ud, mand. Det værste ved det hele, det er, at de har bedt mig om at mødes med dem ude i et industrikvarter. Selvfølgelig er det det. Væk fra de store offentlige veje. Ej, det er noget sketchy shit, det her. Ja. Det lyder som om, det bliver sjovt. Seriøst, vil de have mig ind her? Ja. Trust me, der er værre steder end gammel her derinde. Der er et mand, der har kidnappet et barn. Jeg vidste, man skal ikke gå herned. Mener de kraftedeme ikke seriøst? Mener de det? Enten så er nogen, der drifter, eller så er de tændt sådan en stor industristøvsuger. Hold da kæft. Fuck, hvor sindssygt, mand. Det er rigtig skørt. Jeg vil sige, at jeg er meget glad for, at der er en pige med i dag. Det plejer meget at være drenge, det. Også mig, altså... Ja, det er det. Har vi et slow motion skud uden musik her? Det er din. What the fuck? Er I blevet copyright striket, eller hvorfor er der et slow motion skud uden musik? Okay, jeg er større for musikken. Jeg er større for musikken. Er I klar? Jeg er glad for, at der er en pige med i dag. Det plejer meget at være drenge, det hele. Ja, det er det. I like big butts of cat or lie. These all women can't have this. Det er din. Sådan. Det er det. E36 driftcar. Nå, jeg troede, du var hendes behovsstolt. Eller er det også? Ej, nu skal jeg også... Rolig. Prøv at høre. Nu skal det også... Nu er det nok. Til vejen? Nej, det er kun til vejen. Okay. Kan du ikke lige præsentere dig selv? Du hedder Cecilie Lundsgaard. Ja. Kæmpe skud, Cecilie. Og du er en del af det her Kings and Queens Drifting. Det er jeg. Hvad er det? Nice. Jamen, det er egentlig et team med en masse venner, vi er i. Ja. Hvor vi er fem drenge og tre piger med. Okay. Ikke dårligt. Hvad er det med den her bil her? Det synes, at den har sådan en uheld foran her. Det er ikke meget skæve. Nej, det er meningen. Det er simpelthen, har noget mere kamera på, for når vi kommer rundt i tingene, der er noget mere greb i. Okay. Der er noget mere greb i. Så det er ikke til vejen? Nej, overhovedet? Det er det ikke. Vil det være ulovligt at køre med på vejen? Det er det. Gør man det? Er det ikke sådan, man gør i Frederikssund, bare ikke følger loven? Men du er måske ikke fra Frederikssund? Nej, jeg er fra Langeland, ikke? Fra Langeland? Ja. Skulle være der. Drone killer. Ja. Nå, men... Er
det er fordi, at de har prøvet at lave nogle fede skud med en drone, og så har den klappet spoileren ind i en drone og smækket den ud af luften, eller hvad? Hvad er der gjort med bilen? Fordi den er vel ikke helt standard, udover selvfølgelig alt det der visuelle der, motormæssigt og sådan. Hvad sker der? Vi har lige lagt en 325'er i. 325? Ja. Er det ligesom sådan en i9'er? Sådan en Nvidia, eller hvordan? Så det er, hvor mange heste kører den? Ja, 170, altså den skulle lave omkring de 200. Nå, okay. Godt. Har du haft nogen uheld i den her bil her? Jo, jeg har haft en del. Jeg kom i klemme mellem 46 og en betonklods. Nå for fanden. Så den er skadet foran og bagpå. Ah ja. Okay. Og så har jeg haft mange af de der begynder u. Så den har faktisk haft? Det er ekstreme i begge ender. Uheld, som nu kalder det. Okay. Hvor man lige kommer lidt for tæt på. Wow, shit! Mange container. Men den kan stadig godt køre? Det kan den. Okay, så det visuelle, det der er sket? Ja. Jeg elsker klipningen her, hvor man sådan får den rolige samtale, og så lige bum, klip til Crazy Drift. Hvad er din hverdagsbil? Jeg har en F20, et okay, serie, ja, som jeg ligger og kører rundt i. Okay. En bimmer. Hvad er det, du finder så interessant med det her drifting her? Hvad er det, det kan? Jamen, det er nok mest adrenalin, der er det sjove i det. Ja. Altså, det er anderledes, specielt når man kommer ind i det som pige. Det er jo, altså, man ser det jo lidt mere efterhånden. Jo, nu kører både mig og min søster, så det er jo egentlig bare... Din søster kører også? Ja, ja, hun har i dag også? Ja, har også i dag. Fedt, så vi har to piger. Ja. Skud ud! Og i sin egen bil også? Nej. Ja, altså, jeg kan lide det. Det er 2024. De kommer ud af køkkenet. De er ude og køre nu. Jeg kan lide det. Hun er så ikke med bil. Nej, hun er uden bil. Er det kun mig. Okay. Hun drifter uden bil. Er det ligesom de der, jeg har set de der videoer med dem, der rider på heste? Men så har man måske ikke råd til en hest, så gør man det der med kæphesten, hvor man har sådan en pin, hvor man kan tage springstævner og alt muligt med den. Det er sådan ret seriøst. Altså, der findes nogle stævner for folk med kæpheste. Er det så lidt det samme, så drifter hun bare sådan, måske med sådan en mooncar, eller sådan en, den der røde og gule scooter, man ser i Leos Leiland altid, eller hvordan? Eller hvad gør hun det med så, hvis ikke hun har en bil? Men det er også irriterende det der med, at jeg synes, det var fedt, at der var piger, fordi det burde der jo være. Selvfølgelig, det er bare sådan meget mandsdomineret verden, ja, ikke? Det burde være sådan lidt... It's a man's world, baby. Hæft, du er dygtig, mand! Lige undtaget det her. Det er sgu flot, det må jeg sige. Jeg glæder mig til at se dig køre. Det kan være, at... Må jeg gerne komme med også, eller hvad? Det må du gerne. Okay, fedt. Det tror jeg, jeg skulle gøre. Jeg havde ikke regnet med at se en Volvo. Det var det fandme det første, jeg så. Ja, det er fedt. Det er også noget andet end alle de her kebab. Det er altså en hissig farve. Ja. Jeg er helt enig. Hvad er det, den hedder? Sådan en 245? Eller hvad? Nej, det er en 360. En 360'er? Okay. 360? Ja. GLS. No scope. Ja. Det er batch fra 47. Okay, så. Det er mit... Ja, det er en helt skravet. Okay, vildt nok. Så. Okay. Men hvad er der sket? Ja, hvad fanden er der ikke sket med den? Den er i hvert fald fået ordentlig paint job her. Vi har taget den almindelige, kedelige 2-liters motor ud, så vi proppede en 2.3'er i turbo fra en 940 turbo. Ja. Og så den store kender, der. Kender. Ja, Kinamølle. Ja. BMW køler. Hvad fanden er en Kinamølle? Køler, sådan nogle små ting, ikke noget. Hvad lyder den så nu her? Lige omkring 250. Fedt, det lyder rimelig vildt også. Ja, det lyder fedt nok. Og så 401 Nm, så. Hold kæft, mand. Og så rent 401 Nm, det er mere end hvad jeg har en robotstøvsuger. Det er langt mere end den. Bagudstræk. Ja, så selvfølgelig svejs det, ikke? Det skal man jo have. Jo. Ja, det er klart. Altså, er du med i... Skolevogn, det er fandme sindssygt. Det er sådan nogle driftkonkurrencer, eller er det, altså, er det... Nej, vi hygger bare. Det er hygge? Ja. Når vi har råd til at tage afsted, så tager vi afsted, og ellers så gør vi ikke. Hvor er du fra? Nordsjælland, Hillerød. Nordsjælland, Hillerød, der. Okay, skud ud Søndergaards Butler. Okay, og hvad laver du til hverdag? Selvstændig. Selvstændig? Hvad? Kæbjørns Auto. Nå, så okay, okay. Jamen, så er det jo klart. Jeg står med store, på siden. Må jeg åbne døren, ryger ikke af? Ja, selvfølgelig. Nej, fedt. Shit, mand, hvor er det vildt henne. Ja, okay, alt er bare rykket ud. Jeg har aldrig, det lugter virkelig meget benzin. Ja. Okay, et lækkert skud. Så er det blevet lidt en konkurrence i at gøre det så billigt som muligt. Ja. Så altså, med indkøb af bilen, motor, alt hvad vi har, dimser og dutter og indkøring og sådan, så har vi ikke rundet 40 endnu. Det er sindssygt. Den koster under 40.000, den der. Så det handler om at gøre det så billigt som muligt. Jeg synes, det lyder fornuftigt i hvert fald. Og så er det sjove ved at gøre det med den her, det er, at du kan... Hvorfor kører den på Faxe Kondi Booster? Den her video, den er ved at blow my mind. Tryk på den der blow-knap nu. Den kører på Faxe Kondi. Forbrugerombudsmand, by the way, jeg drikker ikke Faxe Kondi. I do not support the choices of this young man. Do not sue me. I did not have sexual intercourse with that woman. Jeg kan ikke få nogen... tunerstumper til den, eller der er ikke noget, der hedder styrvinkelkit til sådan en her. Det laver du selv. Felix is eager to take to the skies, but he's been warned against taking a test flight before the Civil Aviation Authority's approval. Det ser farligt ud. Apropos ser farligt ud. Holy, steal your girlfriend, Aura.
Okay. Damn, boy. Hvis LinkedIn havde en til Hansen afdeling. Ja, hvad hedder du? Jeg hedder Martin. Martin. Og hvad? Skud Martin. Ja, hvad laver du så hver dag? Jeg kører lastbil. Og så kører han også dag morgen. Lastbil, ja. Det ved jeg. I lange baner. Wow. Hvilken lastbil kører du? Jeg kører Scania. Okay. Hvad er det for en Scania? Ja, det er bare en 54, så er det ikke noget vildt. Ah, ah, lang tid, okay. Eller bare rundt i Danmark? Nej, det er bare rundt i Danmark. Okay. Jeg kører en blomster. Kører en blomster. Skud. Glad for det? Ja, det er jeg faktisk. Skud. Det er så fint, ja. Så det her, det er lige i hverdagen eller weekenden der, når det... Rest in peace, akut psykopat. Hvem er det her til? Altså, hvem er det, der skal... Er det det sidste, man ser, inden man dør det her, eller hvad? Det er jo ret sindssygt. Ja, der er brug for noget lidt mere hygge. Ja, præcis. Det, jeg vil godt have været mekaniker i gamle dage, men det ødelagde hobbyen for mig, og det blev for kedeligt. Ja. Altså, det gjorde det. Ja. Det var for mange bremser, og ved ikke hvad, man skulle skifte. Ja. Og det er også en klassiker. Jeg har spillet Car Mechanic Simulator, og det er ikke klassikeren. Man får altid biler ind, der skal lave bremser, og det er røvkedeligt. Det forstår jeg så godt. Så du alt på den her bil her, laver du det selv, det kan du? Ja, og det kan man også se. Ja. Jeg synes godt den er meget cool. Der skulle lige stribe sig noget fast der. Ja, ja. Den kører vel? Ja. Den kører på hvide monner, den her. Ja, ja, den virker fin. Ja, ja. Hvad der lavet? Shut up, I fucking got this. Den, altså, hvad ligger der i motor? Der ligger en Rammer Rebel. Så ligger der en standard M50 P25 non-vaners. Ja. En P25? Jeg er mere P90-typen, ikke? Ned af bananen der. Lige en flash ude. P90, bum. Ja. Som ikke har andet end lidt udstødning og noget indsugning og sådan. Okay. Mm. Og så er der lavet noget styreudslagskit, gevind under vognen og nogle bærer om bag. Okay, så det er sådan standardpakken. Er du god til det? Det går vel okay. Jeg kører der semipro. Så, gør du det? Så det er da okay. Det er lidt svært med heste, men det gælder jo bare om at holde på. De der mærker, det er rest in peace, akut psykopat og sådan noget. Ja tak, ja tak. Det vil jeg rigtig gerne høre om. Hvem, altså, hvornår er det, man har taget sådan en beslutning? Står man bare op i weekenden klokken 9 og tænker... Jeg skal have en karsticker, hvor der står, at jeg er akut psykopat. Det mener jeg. Jeg skal ikke have et rundstykke, før jeg får det klistermærke. Er det for at gøre modstanderen bange? Eller? Nej, det er fordi, at jeg har en tendens til at skifte livery hver år. Og sidste år, så var den folie. Livery? Nå, altså paintjobbet, eller hvad? Det er som en lægebil, hvor der så bare står akut psykopat i stedet for. Okay. Sig mig gang, står der OF inde på... Ja, det gør du. Bare står akut psykopat i stedet for. Okay. Ja. Så, ja, helt sikkert. Så det var for folk, hvis de kunne huske den, så var der et lille minde. Ja, men jeg, det giver mening. Kors køreskole, er det noget rigtigt eller hvad? Eller ja, det er en rigtig køreskole. Han sponsorerer simpelthen? Det gør han. Det er han bare klar på. Du kører cirka 40 km i timen og skal lige ud af vejen. Hvordan vil du fortsætte? Fandme for... kæft, det er godt klippet. Jeg elsker, at han har døren åben. Jeg svær, der er en instruktør, der har stået på den her P-plads, ikke også? Og så har han set dem drift og sagt, okay, det er fedt nok. Men vi skal gøre det mere, Brian. Hvad med, at de åbner døren, imens de drifter? Ja, tak. Det er akut psykopat, det der. Hvad fanden vil få det tæsk hernede, altså? Ja, altså problemet ved, at jeg jo ikke har så mange heste, er, at den skal have lidt mange bar i dækkene. Og så har den det med at æde lidt af kofangeren. Ja, det sker jo. Må jeg åbne? Det må du i hvert fald. Står der lige dagfyr på døren? Åbne. Det må du i hvert fald. Dagfyr! Jeg kan virkelig godt lide dine stickers her. Ja. God røv og kæft, men det er også... Alle har rimelig syge sæder herinde. Ja. Yeah. Shut up. Fucking got this. Ja. Det lyder til, at jeg måske lige skal have en tur i den her bagefter her. Okay, de hygger. Han bliver simpelthen manuelt nødt til at viske roden, eller hvad? Prøv at høre, du har en grøn bil med. Vi skal lige høre, hvad hedder du? Jeg hedder Patrick. Det er sat med i orden, Patrick. Det mener jeg. Det er rigtig lækkert. Hvad laver du til hverdag? Der er jeg teknisk isolatør. Hos hvem? Firma. Persolit hedder det. Persolit, okay. Hvad laver man der? Det er alt industri og VVS. Vi isolerer. Okay. Og hvor læser man til sådan noget henne? Hvad? Den editing her, det er simpelthen... Hvad er det, der foregår? Det er en teknisk skole. Ja. Godt nok. Prøv at, du har den her E36 med, ja. Som er en ud af fire her. Ja. Det er en coupé. Det er også en coupé, ja. Men er der andre coupéer? Den gule er også en coupé. Det har vi ikke snakket om nu, det er rigtigt. Nej. Ja. Prøv lige at fortælle, hvad fanden der foregår. Den ser mere normal ud end de andre. Det her, jeg tror, det er svaret på en begynderbil. Okay. Jeg har sådan set lige fået den. Ja. Jeg startede for 2 måneder siden. Ja. Okay. Så det er... Var der lige slow motion skud af fuglelort?
Jeg startede for 2 måneder siden. Ja. Så det er, hvad man starter. Hold kæft, hvor er det åndssvagt. Så du er helt ny? Jeg er helt ny. Okay, sygt okay. nok. Altså, som i helt, helt grøn, som ja. I bilen. Ja, ligesom grøn, ja, ja. Okay, hvordan går det indtil videre? Okay, jeg er ved at fange det. Vi har været i Tyskland en gang. Det var første gang, jeg var ved at køre. Okay. Kæft en potte, mand. Ja. Hold nu kæft en potte. Jesus, man kan have en hel rotundendum med den der. Det er en raket. Ja, det tror jeg på. Ja. Har du selv sat noget af det sammen, eller hvad? Jeg har købt bilen, som den sådan set var. Okay. Og så har jeg selv lige gjort sådan, som jeg gerne ville have den, ikke? Ja, altså, yeah. Okay. Crazy shit. Og hvad ligger der i Crazy shit. Det er han er begyndt at fange lingoen nu. Jeg kan mærke, hvor han begynder at blende lidt ind. Han bliver assimileret her. En 23'er. En 23'er? Ja. Nå. Ja, okay. Så 23'er. Rigtig god alder. Hvad? Okay, den er jo faktisk den mest clean bil, der er. Alt sådan ja, en den er faktisk bygget rigtig pænt. Ja, det er den faktisk. Og hvad kører du i til hverdag? Til hverdag kører jeg i... Der er altså nogen, der har været op og kørt nogle kantsten her. Det er sindssygt. Og hvad kører du i til hverdag? Til hverdag? Der kører jeg i en Tesla. Det gør han. Der kører jeg i en Passat R36. Ej. Okay, så okay, fedt. Fedt. Ja. Det er sgu da meget det er min, det er min daily. Du skal lige fortælle lidt om dig selv. Nikolas, hvad hedder du til efternavn? Lund. Trammer musikken checks out. Jeg kan lide det. Det er altså Lund, det er. Godt, og hvad laver du til hverdag? Jeg er mekaniker. Du er mekaniker? Surprise! Her i Frederikssund. I Bagsvær på et specialværksted, der laver Ferrari og Porsche og sådan noget. Nej, okay, sindssygt. Hvad hedder det? US Special. Det er mega sejt at få lov til at pille, hvis nogen friske fyre. Okay, okay. Nå. Er I bedre end Formula? Vi har samarbejdet med Formula. Så, okay, så man må ikke sige bedre. Nej, det må man ikke. I er lige gode. Det må man ikke. Okay. Hvad er det her for noget her? Prøv lige at fortælle den her bil her. Den ser rimelig, den ser fandme anderledes ud end de andres. Ja, den er også nok den mest ombygget og den mest, eller det er den mest kraftfulde af dem også. Okay. Nu skal du ikke køre ind i de andre biler, mand. Jesus fucking Christ, altså. Fuck, de kan ikke tage at få et arbejde. Det er en gammel BMW 36. Det har han, han er en mekaniker. Og fra 92. Ja. Okay, der er rent faktisk gjort lidt ud af livery. Født og købt som en 318 IS 4-cylinder. Mm, den er født og købt som en indkøbsvogn, man er ombygget til en raket. Ja. Jeg har haft to af de der. Ja. 140 heste der, sådan er det pis godt. Ja, de er helt perfekte til at smide den motor ud. Står der, den havde gået 0 km? Eller hvad er det, der står hernede? Ja, de er helt perfekte til at smide den motor ud. Ja. Kæft, der er flammer, mand. Og så er der bare blevet ombygget på alt mellem nummerpladerne. Hold kæft, mand. Kan vi... Ej, hvor... Alt mellem nummerpladerne. De er der jo ikke engang mere. Kan vi lige prøve at åbne den? Er det, nemt? Er det nemt? Ja, ja. Okay. Holy fuck. Around here we go all in. Altså, det ser meget, meget... Det ser faktisk meget sådan stilrent ud. Og voldsomt ud, det der. Det er det nok også. Ej, hvor sindssygt. Hvad er der sket her? Den er blevet ombygget til en 2,5 liters, og ja. Så har den fået en nogenlunde størrelse turbo på. Ja, okay. Motorstyring, dyser, brændstofsystem. Ja, tak. Så brændstoftanken er blevet om til en fuel cell, der sidder i bagagerummet. Mm, ja, okay. Klassiker. Det er ikke normalt, man skal have det her, tror jeg. Nej. Der er ikke så meget kamme på den her, som der er på den her, men de sidder meget langt ude i din hjul til gengæld. Ja, det gør de. Det er fordi, der er et meget stort styrevinkelkit på. Ja. Så hjulene er kommet længere ud, så de kan dreje 65 grader. Okay. Jamen, det er der vel brug for. Det er nødvendigt. Ja, okay. Hvad med inde i her? Jamen, der er alt også lavet om. Det er sindssygt bur, man sidder i her. Digital speedometer, bur, sæder, Ace, eller det der Sparko, det kan man sgu da også få racing ret i. Eller håndbremse, gearskifte, brændslukker. Police mode. Hvad er police mode? Det er disco-dasko-lys. Og det er disco-dasko-lys. Og det er deroppe? Yes. Ja, okay. Ej, hvor grineren. Ja, så der er ingen af dem, der... Altså, vi er shit, det skulle da... Hvad er det, han hedder for Tackle Knive? Det er sådan, man. Han har et metalrør, ikke det? Jamen, der er ikke nogen af de her biler her, der må køre på vejen. Nej, absolut ikke. Det havde været fedt, hvis de faktisk bare gjorde det. Det, ja. Det havde givet god stemning, faktisk. I et andet land. Ja, ja. Hvad var det, du sagde med heste her? 419. 419, og hvad vejer den? Den er også... Hold da kæft, man. Trippet, den her. Den vejer 1230 kilo. Okay, fedt. Yes. Ja, så tager du bare lidt til rulle, og så omkommer vi. For satan. Stille og roligt.
hans liv passer revy. Hvor er det sindssygt. Houston, we got a problem. It's my life. It's going away. Hvad? I ramte den lige pælen derovre. Hvad? Han rammer sgu da den her pæl her. Den der trafikkejl. Den er da ved at blive blæst hen i de børn der. Det er altså en spøjs måde, han holder kamera på. Hvad? Nej, det er sikkert nok. Ha, presset mand. Oh my god! Han har fået et lille stenslag. Hold kæft, mand. Det må altså også rykke lidt i mavepartiet, når han sådan slynger den rundt. Altså, der må være nogle G-kræfter der. Kæft, Volvo kører fedt! Hold kæft, det lugter godt. Du har ikke så meget benzin på. Ikke noget benzin på, og masser af olie ud over det hele. Godt kørt! Der er ild i din motor. Ja, ja. Det går hjem. Ja, ja. Sådan er det jo. Nej, hvor grineren, mand. Det er godt klar. Nu er den varm. Nu er den varm. Fuck, hvor ubehageligt. Men samtidig også virkelig, virkelig livsmotiverende. Han er i hvert fald glad for at være i liv. Og i hele maskinerummet. Jamen, det er godt nok. Ej, det var sindssygt, det der. Okay. Det var en fed oplevelse, faktisk. Tak for det. Ej, for satan, mand. Virkelig fuck det der. Det er lidt lun der til sidst, men det er lidt varmt nu. Kæft, det er jo. Det blev lige lidt lun der til sidst. Der er ild i den. Der er ild. Ja, der er ild. Der er ild. Brændslukkeren! Der er meget ild. Brændslukkeren! Wow. Så er fandme ild i bilen, mand. Hælder han lige cola ud over det. Sådan der. Er det, det er fandme en champ, det der. Normalt. Slukker han sgu lige med noget coke. Ej, er det fordi det koger det der indeni? Jeg tror ikke, I skal åbne den der nu. Jeg tror, vi skal gå lidt væk fra den. Ja, vi har den her. Den har fået cola. Jeg elsker dig, der siger, jeg tror, vi skal gå lidt væk fra den. Det er det, jeg mener. I Hollywood-filmen, der eksploderer de altså altid. Var det Cecilie? Cecilie, okay. Jeg glæder meget til det her. Jeg tror ikke, der er så meget lydisolering i den. Nej. Nå, ja, det er selvfølgelig også rigtigt. Der er ikke så meget, fordi det bare, den bare er så skrællet, at så lyden fra motoren, den er nok psykohøj, ja. Jeg har aldrig set så mange ledninger hernede på øen, det er fint. Jeg er meget spændt. Hold kæft, det lyder sindssygt. Altså, den er kommet for at knippe noget pedal, den bil der. Den er kommet for at æde asfalten. Jeg synes, det er så god stil, at hun er en kvinde, der gør det. Det er fandme fedt. Ej. Kæft, mand. Man dufter altså også godt, når man kommer hjem, ikke? Men han er sådan en rigtig rundetrunde. Han får lov til lige at prøve med alle. Hvordan ligger det her? Der er mange lyde herinde. Ja. Hvad er det? Det er servepumpen. Og først var det benzinpumpen. For helvede. Jeg lavede også lige mærke til, at du havde et Aventador layout på dit digitale display. Det er tæt på. Altså, jeg er sgu da Lamborghini. Det er tæt på i hvert fald. Er det ikke det? Jeg ved faktisk ikke, hvad det er lavet efter. Det ligner meget, meget Aventador. Trust me. Gå ind og google det. Det er kræftet, men jeg kan godt se det. Det er sindssygt. Altså, så har man altså kørt nogle rich guy biler, når man kan genkende det display. Hey,
Hey, All In Drifting. Det var faktisk ham, der kommenterede den her video. Ah, reklame. Skud ud. Sad han lige og spændte sine seler efter. Han har også fået stenslag, og det løber han da lidt. Det kan ikke passe, det løber. Der er der ingen vibrationer i den bil her. Sådan, mand. Kæft, du var syre end før. Reparer. Sådan. Bum, så er den klar. Hvad er det? Det er dæk? Det er dæk. Det er lidt dæk, okay. Hvordan fanden var det dæk, der sad der? Okay, nu skal jeg fandme se, hvad han kan her med. Jeg har fået at vide, at ham her skulle være mest sindssyg. Okay. Så han er the last boss of drifting. Jeg ser da også meget prof ud. Dagfyr! Det ser også rent faktisk ud, som om han ved, hvad han laver. Sindssygt. Det er det. Så hænger dækket bare i laser. Det er lastbilchaufføren og mekanikeren skal lave nu, det er det, der hedder tandemdrift. Det er der, hvor man kører ind i hinanden med vilje. Eller? Ja. Er det ikke det, man skal prøve at undgå, eller hvad? Lige ved, at han tipper under ham. Nå. Nå. Batteriet døde på den. Der må fandme også være meget vedligehold på de biler her. De bliver bare straffet. To the max. Ja, ja, okay. Crazy stuff. Hvad er det her for noget? Har de rent faktisk en fjæs? Nå, okay. TikTok også. Det er altså holdet. Holdet holder 100. Hvad sagde du? Hvad skal de? Når så drifter de alle tre rundt. Ej, man bliver nødt til at indrømme om, at man kan lide biler eller ej. Det ser ret sejt ud, det der. Oi. Oi. We got a problem. Holy shit, that was nå, containeren. Ja, den flytter sig nok ikke lige. Ej, hvor sygt, han kører under den. Hold da kæft. Ja, den flytter sig nok ikke sin container der. Dagfyr. Drift er fair nok, man. Det var faktisk fedt. Det kan noget. Tak for besøget. Vi gør det igen i tørvejr. Er det egentlig ikke bedre, når det regner, eller er den svær at styre? Fordi man kan også forestille sig, at den glæder nemmere. Så er det nu, I viser god stil at inventere banden fra Gran Turismo og giver dem en tur i en ordentlig ej. Man ved bare, der er kræfter på spil, når dobbelthagen kommer frem. Oh, crazy. Nå,
Jamen, jeg foreslår, at jeg skulle se den. Jeg var imponeret hele vejen igennem. Jeg synes, det var grineren. Tak fordi I set videoen. Skud til Gran Turismo Cars. Det er så fedt. Det er fed bilunderholdning. Jeg kan lide det. Husk at like. Vi ses i den næste.